De viser, hvad der kan ske, når der bliver lukket for gashanerne. Det er vinter, og det er koldt, selv indenfor. Frysende skoleelever i den bulgarske hovedstad Sofia. Allerede dengang skruede Putin på gashanerne til Europa på grund af en konflikt med Ukraine. Og nu, 2 måneder inde i den nuværende krig, har han gjort det igen. Putin nu gør alvor af truslen om at lukke for gashanerne. Fra og med i dag, der stopper russerne med at levere gas til Polen og Bulgarien. Store dele af Europa er dybt afhængige af Ruslands naturgas til at få strøm og varme. Og mens nogle lande frygter en hed sommer, så frygter andre en kold vinter uden varme. We need to be ready for the next winter. Men kan vi klare os uden russisk gas? Lad os først lige spole tiden tilbage til 70'erne. En krig mellem Israel, Egypten og Syrien udløste oliekrisen, hvor priserne på olie skød i vejret. Som reaktion begyndte vi at spare på energien. Blandt andet ved at isolere vores huse og holde bilfri søndage. Og så besluttede vi, at naturgas og fjernvarme skulle erstatte olien. Vi skulle være i stand til at åbne for gassen en gang i morgen. I Sovjetunionen begyndte man derfor at bygge rør, så hele Europa kunne blive forsynet med russisk naturgas. Kilometer for kilometer bugter naturgasledningen sig fra Sibirien vestover mod Europa. Men allerede dengang var Vesten og især USA bekymret over at lade Rusland få så stor en gasmagt. Well, since we see this as a direct strategic threat to ourselves and to the NATO alliance, I don't think we're obligated to sell our enemies the rope we're going to be hung with. And that certainly is what this pipeline is. Og nu 50 år senere står vi så netop i den situation. Vi er afhængige af gassen fra de russiske gasrør. Naturgas er noget, man finder dybt nede i undergrunden. Ligesom med kul og olie, så er naturgas et fossilt brændstof, der er dannet ud af døde dyr og planter over millioner af år. Mens naturgas dog udleder mindre CO2 end olie og kul, så har olie og kul den fordel, at man kan fragte det hen, hvor man vil. Og det er det, som gør naturgassen til et stort problem. For det skal flyde gennem rør, og størstedelen af de rør, ja, de kommer fra Rusland. I Danmark producerer vi faktisk selv naturgas. Det her er Tyre, det største gasfelt i den danske del af Nordsøen. I 3 årtier har vi været selvforsynende med naturgas fra Nordsøen midten af 2023. Og selvom vores nabo Norge også har meget naturgas, så er det ikke nok til at forsyne hele Europa. Og faktum er også, at verdens største naturgasreserver ligger i Rusland. Cirka 40% af EU-landenes samlede gasforbrug dækkes nemlig af Rusland. Efter EU's sanktioner har Putin dog gjort det til et krav, at såkaldte uvenlige lande skal betale for russisk gas med russisk valuta. But it comes as no surprise that the Kremlin uses fossil fuels to try to blackmail us. Noget mange EU-lande ikke er så villige til. We have to continue to isolate Putin's economy to stop the money flowing into the war machine. Så hvad sker der, hvis Putin lukker for gassen hurtigere, end vi kan nå at sætte varmepumper og vindmøller op? Det ved Brian Vad Mathisen her, som er ekspert i energiplanlægning. Gas i Danmark spiller en meget mindre rolle, end den gør ude i resten af Europa. I Danmark står naturgassen kun for omkring 14% af det samlede energiforbrug. Det svarer cirka til 400.000 husstande, som har gasfyr. Og det er de husstande, som står først i køen til gas sammen med vigtige samfundsfunktioner, som f.eks. i sygehuse, mens virksomheder som Carlsberg og Danish Crown må undvære. Og det er noget, der kan få store konsekvenser for samfundet, hvis en hel masse store europæiske virksomheder må slukke for maskinerne. Vi kan godt klare os uden russisk gas, hvis det bliver lukket i morgen. Men det vil betyde, at der er en række virksomheder i Europa, der skal lukke midlertidigt, sådan at vi er sikre på, at vores gaslager bliver fyldt op. Og det her med, hvad man gør i en nødsituation,
det er der faktisk en plan for. For det er ikke første gang, at Putin har lukket for gashanerne. Det er isnende koldt i Østeuropa, og nu mangler indbyggerne også gasvarme. Efter de første Ukraine-kriser besluttede EU, at man burde lave en nødgasplan for fremtiden. En af de vigtigste ting, man fik lavet dengang, var en ændring i gasrørene. Før 2009 flød gassen kun fra øst mod vest, men ændringen betød, at gassen herefter kunne flyde fra vest mod øst. Og det har hjulpet Ukraine i mange år. For siden Ruslands annektering af Krimhalvøen i 2014, har Ukraine ikke fået deres russiske gas fra Rusland, men i stedet fra lande som Slovakiet og Polen. Noget andet, som er vigtigt for at opretholde forsyningssikkerheden, handler om gaslager. Og efter Putins nye gastrusler har EU bestemt, at gaslagerne skal være mindst 80% fyldte inden næste vinter. De her gaslager findes overalt i Europa, og i Danmark har vi selv to. Men vi kan ikke holde gassen på os selv, for gas, det er altså noget, vi deler med hinanden i EU. Vi har et solidaritetsprincip i EU, der betyder, at vi skal deles om gassen, og vi skal have et samlet beredskab for at sikre forsyningssikkerhed på det område. Og det her solidaritetsprincip er ret vigtigt, som du kan se i EU's aftale om gasforsyningssikkerhed. Това, което става с доставката на газа, ще бъде и истински тест за европейската солидарност. Кол е интернационал, олия е интернационал, натургас е интернационал. Derfor så kan man ikke se det her ud fra et isoleret dansk perspektiv. Man er nødt til at se det ud fra et europæisk og endda også et globalt perspektiv. Så selvom regeringen arbejder på at gøre sig fri af de russiske gasrør, så er vi først helt uafhængige, når hele Europa er uafhængig. Men det kan jo ske, at Putin kommer hele Europa i forkøbet. Og så er spørgsmålet, om Europa kan holde varmen. Katastrofen vil være, at vi ikke har fyldt gaslagerne op, og at halvdelen af Centraleuropa ikke kan få varmet deres boliger op. Det kan få nogle ganske alvorlige konsekvenser, og det er jo det, vi skal undgå.